er udleveret en pakning med, skal vi sige, 20 stykker. Yes. Der findes ingen pakninger til det valgte lægemiddel. Nå. Nej, så er det det, der er galt. Det lukker. Vi tager en del af pakken. Eller også er skift til et andet lægemiddel. Der var også en skiftknap op foroven. 20. Sådan. Og så kan vi sige OK. Men jeg synes ikke, den kommer frem, at man har effektueret den her og udleveret den. Det kan være noget, der er det, der mangler at blive... Det ved nu selvfølgelig ikke, hvad der kommer i den, men der skulle også være muligt at kunne se en historik i forhold til, hvilke handlinger, der er udført på lægemidler, i hvert fald i den nationale snitflade. Ja. Hvad man kan i den her del, der det ved jeg jo så ikke helt. Det ved du ved af det. Man må kunne se i en historik, hvor der er handlinger, der er udført på lægemidler, hvordan er det effektueret, eller simuleret, eller hvad det måtte være. Okay. Nu vil jeg lige se, om jeg kan seponere ventominen. Bare så I kan se, hvordan... På det med udlevering i EPM er der jo et særligt billede, man går ind i, hvor man, hvor man kan markere eller skrive ind, hvad der bliver udleveret. For eksempel et laboratorium, man udleverer. Hvis nu patienten får med til 3 dage, så kan man så skrive det ind. Men findes det ikke i fælles medicinkort? Der kommer jo et eller andet sted, hvor man kan se, at hun har givet 20 stykker. Det er jo selvfølgelig. Jeg tror bare, at brugergrænsefladen er færdig, så du kan se det. Fordi egentlig så burde det jo være den her effektuere ting med, at man har udleveret et eller andet. Ja. Du tænker på doseringsæsker? For eksempel, hvad det er, eller... Ja, eller en dosisfiller på, ja. Også med tidspunkter og datoer, hvor man også kan gå tilbage og se, når man kommer tilbage. Ja, så genialt lavet med knappen, der er lige ved at forsvinde. Nej, det er fordi i dag så vi bruge EPM, og så har vi simpelthen lavet en ordination i tid, man kan sige klokken 8, klokken 16, klokken et eller andet, så udleverer det til selvadministration. Ja. Og så kan I se, at det er klokken, hvilke tidspunkter det var, den skal have. Så er det sådan, det her er, så vil det kun være, at du har givet 20 billeder, hvornår der er, de skal tage dem og så videre, det er en anden sag. Ja, okay. Det er selvmedicin. Ja, så giver man en pakke med hjem og siger, værsgo, eller en pose. Men det er interessant, hvordan man vil se det næste gang, patienten kommer, fordi det ikke er en information. At det er en, der bare er oprettet på FDK og effektueret en praksis. Så hvordan får man at se næste gang patienten kommer? Så bliver det indlagt det næste gang patienten kommer i ambulatoriet? Nej, det bliver det ikke blive indlagt. Det kan være, at det bare kommer ambulant igen. Hvordan skal du så se, at det er 20 stykker ned i det sidste gang? Der er noget historik i det, som jeg tror ikke rigtigt, man kan se, der ikke er udviklet i den version, man kigger, som man faktisk kan se, hvad der er. Der er en knap her, der hedder opdatere FMK, og jeg tror, nu må jeg ikke trykke på den, fordi så fryser billedet. men jeg har indtryk af, at det er den knap, der på en eller anden måde viser det, der er tastet ind, som mangler nu. Er det ikke rigtigt, Annette? Jeg vil mene, at man skal gøre det med til FMK. Det der er i FDK, og det er stadigvæk det, du har til venstre. Det er bare, så længe du ikke har trykket på knappen, så vil det være... Så der er kun mig, der ved det? Ja. Så du kan nu lave noget om. Men hvis der kommer flere ting, så er det fordi, at funktionaliteten mange af den her del, jeg ved mere om den centrale snitflade, hvad det er, man kan, ikke lige præcis nødvendigvis, hvad Region Hovedstaden kan. Og der er en historik-funktion, så man kan se nogle ting. Jeg ved ikke, Helle, der sidder hernede. Helle? Du har også set flere af de andre versioner fra de andre regioner i forhold til, og hvordan de viser effektueringerne. Jamen det, jeg lige så siger til Annette, det er, at jeg efterspørger jo det hele tiden knap med detaljer på, også hvem har manipuleret det osv. Og så kunne jeg forestille mig, ind i sådan en detaljeknap, der vil du se så udleveringer eller effektueringer, og så får du et billede af, hvad der er effektueret på den enkelte ordination. Jeg tror ikke, du vil få sådan et samlet billede af alle ordinationer og alle udleveringer. Du vil klikke på det enkelte lægemiddel, og så detaljere, og så dermed få lidt flere oplysninger. Ja, det der er i de arbejdsgange, jeg skal se sidst, som så er lavet for NC, der er også tegnet på den måde, at det man kan, der man kan få flere oplysninger om et givet lægemiddel. Om det så er ved at højre klikke og trykke på knap, det er så efter, hvordan de enkelte regioner har valgt at implementere løsningen. Men den funktion, der er i FMK, som fra snitfladen, er, at man kan få detaljer om et givet lægemiddel. Enten med knap eller højre klikke, hvad der er. Den er så bare ikke med i den version, man kigger på her. Men vi har i hvert fald tænkt i dag, alle de her spørgsmål, som måske også lige går på funktionaliteten, hvor vi ikke lige kan finde svar.
Så har vi sørget for at skrive dem ned, så vi finder ud af svar, når vi ikke har mit arbejde med i dag. Så det skriver vi ned. Har I andre spørgsmål? Bare lige at mærke på, at der skal en læge ind over her, så det bare selv udelukken kommer på udleveret sin antibus, så skal lægen dokumentere det her. Sådan som det er nu. Det kan det så gøre på andre måder. Jamen, der er to ting i det. Det er noget, vi skal snakke om i forhold til arbejdsgangen. Hvis der står en, altså FNK skal afspejle, hvad det er for noget medicin, patienten nogle gange får. Hvis vedkommende har en ordination på antibus, så har der været en læge ind over på et eller andet tidspunkt at lave den ordination. Man kan også gå ind i forhold til EPM og bruge den normale EPM-del, så vil det bare ikke fremgå af FNK, at patienten har fået det i ambulatoriet, men vil fremgå i EPM, og så skal der en læge ind over for at flytte over, kan man sige. Så det der vil stå, hvis der er en patient kommer i ambulatoriet, møder en sygeplejerske og får udleveret en antibus-tabletter og går til mig uden nogen læge overhovedet involveret, så vil det blive registreret i FNK, sådan som det er sat op. Der er et stort misbrugspotentiale i det, kan man sige, for så gør han nok måske ikke lige antibus, men andre har mere interessante ting at gå op til praktiserende læge 3 dage efter, som så ikke kan se, at han var op og få morfin, eller hvad det nu er. Ja. Det udleverer man vel heller ikke bare? Ikke bare, men der er der patienter, der får det. Ja. Men altså benzodiazepiner for psykiatriske patienter oplever vi jo ikke sjældent, at de får udleveret forskellige steder, fordi der ikke er en fast rutine. Jeg tænker også, som onkolog, kvalmemedicin er noget, man udleverer hver 3. uge i større samling pakke til patienterne. Det er jo også en uddelegeret organisation, som fylder rigtig meget for sygeplejersker i onkologiske ambulatorier. Men misbrugspotentialet synes jeg, der er vigtigt at... Eller det hele taget, synes jeg, det er et problem, at sygeplejerskerne ikke kan komme på. Ja. Ja, det er det, vi skal snakke om til os, om man kan gøre noget for at finde ud af, hvordan man håndterer de problemstillinger, hvor det skal udlevering af psykiatriske midler, antibus, og hvad nu ellers det er, der kan være, om der er mulighed for at finde ud af, hvad det kan lade sig gøre med det, vi nogle gange har. Og som der også Mette sagde til at starte med, den funktionalitet med, at sygeplejersker kan anvende FNK, den vil komme, men den vil ikke være der i det, man tager i brug, og der er ikke nogen meget bekendt tidshorisont for, hvornår den er der, at det er noget, der vil afklare. Og det der er i det, det er fordi, at det hele bunder på, rettighedsstyring. Sådan som rettighederne er sat op i det her, så er FNK jo et nationalt produkt, kan man sige, hvor der er, at rettigheder de bliver styret i forhold til Lægemiddelstyrelsen. Det er kun læger, der skal på, så det er dem, der styrer rettighederne. Det, der er indgivet et ønske om, eller man arbejder på, er, at man kan styre rettigheder, som man gør i EPM, hvor man kan lave delegeret ordinationsret i EPM, og så er det dem, der slår igennem. Så lige nu er der ikke nogen regioner, der kan lave deres egne rettigheder. Det hele bliver styret et sted fra, og derfor er det kun læger med digital signatur. Og det ønsker, der kommer, som ikke kun er Region Hovedstaden eller jer, men også alle andre regioner, er, at man kan differentiere i forhold til rettigheder, i forhold til de kliniske retningslinjer, og hvad nu ellers er, man har rundt omkring. Men det vil sige, fra nationalt hold, så kommer sygeplejersker og tandlæger til at kunne komme på i den version, der bliver releaset nu. Ja. Så det er et spørgsmål om at integrere til en ny version. Jamen, når man så siger, så er det jo et spørgsmål om, at regionerne kan jo ikke, altså de er nødt til at udvikle til den version, der er lige nu. Og det er det, I har gjort. Og nu kommer der så en ny version, hvor du kan få adgang som sygeplejerske. Det kræver bare, at vi skal lave endnu mere, inden I overhovedet er færdige med det første. Og derfor må man sige, jamen derfor har de fleste regioner sagt, at vi er nødt til at vente med de sygeplejersker. Vi er nødt til at få det her system til at fungere på den version, der var eller er lige nu. Og så må vi udvikle videre med de nye funktioner, der kommer på de versioner, der kommer nu her skulle komme i maj-juni måned, og så dem, der kommer senere hen. Så man kan sige, det er rigtigt nok, hvad du siger, men muligheden for sygeplejerske er rent praktisk. Det kunne godt lade sig gøre til august, men altså, I skal også lige være færdige med jeres system. Ja, det der er det, fordi at national snitflade bliver sendt råd til alt og alle praktiserende læger og alle regioner, så har hver region skal så udvikle deres egen, og her er IBM, der udvikler i forhold til, hvad der er, og så implementerer de funktioner, der er. Og den plan, der er, det er selvfølgelig med den version, der er releaset sidst, ikke med den, der kommer nu. Så hvornår den del er, så skal regionen IBM skal have nogle penge for det, for at lave den næste del, og det tager tid. Altså, vi mener jo, at gå i gang med det i januar måned, men vi kan jo skabe over mere end det her første omgang, fordi vi skal have det implementeret i år. Altså, det er en aftale, der ligger, og så vil vi sige, at de øvrige regioner og gør det samme. De venter også. Det er svært. Kitter. Er der så en adgang til FNK uden om EPM? Er det sådan, så ambulatorier for eksempel, som har meget administration af medicin til
patienter via sygeplejersker.